Altså alle sammen, i dag vil jeg gerne vise jer den by, vi har bygget. Den har bygget snart på et år eller sådan noget. Ja, vi har en Bilka, vi har et fodboldstadion herinde. Vi har en lufthavn. Vi har McDonald's, herberget. Ja, herberget. Og så har vi sådan en grim Steve, vi mishandler. Ja. Så har vi et tårn. Det er banken. Så motorvej, der går sådan igennem. Ishøj bane, vi har gået ned. En setbox. Og bro over her. Ja, vand det er sådan lidt halvdumt. Og så eller sådan et moderne kvarter, eller hvad man skal kalde det. Og casino, en venner der bygger Newtown, McDonald's, hovedvejen, yes. Og her har vi så sådan en bålplads, vi lige brændt. Og rådhus, baseballstadion. Ja, det er meget fint. Og så p-pladser til det. Så lufthavn. Nej, det er noget motorvand, det her. Det er sådan noget vejarbejde, vi har lavet. Sådan en failed New York Town, vi vil lave. Så andre huse rundt omkring. Det er sådan Chilibrand. Det er egentlig lidt underligt, fordi det ligger under vand. Og det her det er bygget på en Xbox. Ja. Så der er en venner herovre, han er ved at mishandle Steve. Jeg ved ikke, om vi kan få et nærbillede af ham. Mikkel! Hvad? Hvor er du henne? Kom op på Steves hoved. Oh shit. Mikkel! Hvad? Kom op på Steves hoved. Ej, Mikkel, hvor er du henne? Spiller du stadigvæk? Ja, det spiller. Jeg synes, det er sødt. Mikkel, seriøst, Mikkel, hvor lang tid tager det for at komme op på Sivs hoved? Nå, jeg vil lige underholde lidt. Bankboksen, den har jeg vist jer. Huse, det gamle rådhus. Ja. Fuck, der er tilkørsler. Og til Kolding. Storcenter dernede. Ja. Der er egentlig ikke så meget igen, men altså. Det er fint nok. Vi har bygget lidt by, sådan. Det er fint nok at bygge lidt på den. Så Mikkels hus, det er også været i brændt på gang. Jeg ved ikke, hvorfor der vil være nogle glyfer til. Men hvis I vil være venner med mig, så hedder jeg Christian CC24. Vi ses alle sammen. Hej hej.